Men det er ikke fordi det er dumt, men nu bestemmer jeg, at det er sådan, vi gør. Og så går jeg igen. Jeg er ved at pakke vores ting, er det ikke rigtigt? Så skal vi hjem og slappe af. Ja, du sidder og spiller iPad. Ja, og nu jeg vil så lege nu. Nu vil du gerne lege lidt? Ja. Men nu skal vi hjem. Vi stopper, mens lejen er god. Det ser også været hyggeligt. Det er bedre onsdag. Jeg havde først tænkt, at vi skulle hjem i morgen, men så vi havde en ordentlig nedsmeltning i går aftes og her til morgen også. Og vi har heller ikke nogen til at passe dyrene, så jeg vil gerne hjem. Jeg har ikke sol, som kan hvem som er, de skal være hjemme, altså hjemme alene så længe. Så vi skal hjem og give dem rent vand og mad. Men det er ikke fordi det er dumt, men nu bestemmer jeg, at det er sådan, vi gør. Og så må jeg ikke. Så er bilen pakket. Nu mangler jeg bare Zoe, Haley. Det er også taske med iPads om selv. Så nu går jeg til farvel. Halve børnene er gået ned og handlet i posen. Og nu afleverer jeg vores nøgle. Så skal jeg snakke om det, når de kommer tilbage. Nu må vi se, fordi at det bliver for meget. Det skal det ikke være. Det skal være sjovt. Yeah. Vi er kommet hjem. Bilen er tømt. Hvad gjorde jeg lige så snart, jeg har tømt bilen? Hvad er jeg så lavet? Klippet hæt. Jeg havde skyldt mig klokken halv nu. Vi skal snart finde aftensmad. Hvad skal vi have? Pizza, tror jeg, og pomfritter. Pizza og pomfritter? Tror jeg. Skal vi selv lave det? Nej, vi køber. Vi har ikke noget. Ja. Men nu er jeg lige i gang med at klippe hækken. Hvad var det? Jeg ved ikke. Tak fordi I så med på, vi kommer hjem fra pizzacenteret. Vi havde en skøn sommerlejretur. Nu bliver vi hjemme. Og du har fået en ven. I har begge to fået venner. Men giv os lige et ordentligt like. Og abonner også lige på kanalen. Så ses vi næste gang. Hej hej. Peace.